Hej! I dag havde jeg tænkt mig, at jeg vil give et par gode råd til forskellige hudplejeprodukter. Det er nemlig sådan, at jeg har fundet frem til 2 mærker, som jeg virkelig er glad for. Nemlig Organic Apotek og Balance Me. Hvis vi skal starte med Organic Apotek, så ser det sådan her ud. Og som navnet også siger, så er det baseret på de her organiske og økologiske produkter. Opskrifterne de stammer fra stifterens bedstemor, som gik rigtig meget op i at lave de her hudplejemidler ved hjælp af urter. Det her det er rensemælken. Den der. Den har sådan en pumpe på her, som er ret let at bruge. Man tager lidt ud i hånden og blander med lidt vand. Og så renser huden helt normalt. Og så skyller jeg altså efter med en vaskecreme. Når jeg så har gjort det, så tager jeg min ansigtscreme her. Den ligner rensemælken ret meget. Så har jeg den og tager lidt ud i hånden. Og grunden til, at jeg tager lidt ud i hånden og ikke påfører det direkte, det er fordi, at jeg blander det med den her serum. Og serummen, den har ligesom sådan en lille pipette her. Grunden til, at den har sådan en lille pipette, det er, at man bruger ikke særlig meget. Jeg bruger faktisk kun en enkelt dråbe, når jeg blander det op med min ansigtscreme. Så ligger jeg det her, og så påfører jeg det bare som helt almindelig ansigtscreme. Serummen her, den bruger jeg faktisk ikke altid. Jeg bruger den kun, hvis jeg føler, at min hud den skal have sådan lidt ekstra boost. For eksempel her i vinters, hvor det har været så koldt, har jeg faktisk benyttet den ret meget. Men Organic Apotek, det har for mig gjort mirakler eller underværker. Det har været helt fantastisk og har givet min hud en indre glød, som jeg aldrig nogensinde har haft før. Og jeg har aldrig nogensinde fået så mange komplimenter fra min hud. Det har virkelig været helt fantastisk. I starten, der var jeg lidt nervøs for, at jeg ikke kunne tåle det, fordi at det gjorde enormt ondt at bruge det her. Jeg blev rød, og det prikkede ret voldsomt. Grunden til at fortælle jer det, det er fordi, at sådan vil det altid være i starten, og man skal ikke blive skræmt af det, som jeg var ved at blive, hvis ikke jeg havde blevet beroliget af min kosmetolog, som sagde, at det var helt normalt, og det var kun fordi, at de her produkter virkede, og min hud der begyndte at arbejde. Så det skal man altså ikke blive skræmt væk af, og jeg har det overhovedet ikke mere. Det andet produkt, jeg talte om, det var Balance Me, som ser sådan her ud. Der bruger jeg den her Stella Balm, som er sådan en lille ret fed creme. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er ligesom, ja, det er enormt fedtet eller klistret, eller hvad man vil sige. Derfor så bruger jeg den heller ikke som almindelig dagcreme, men jeg bruger den om aftenen, inden jeg går i seng, smører den på. For at den ligesom skal få sådan en maskeeffekt og virke natten over. Også specielt her om vinteren, eller hvis jeg er på ferie ned til sol og sommer, hvor vejret ret hårdt mod ens hud, eller saltvand og sol og sådan, så bruger jeg den også ret meget der. Ellers så kan jeg finde på at bruge den, hvis jeg for eksempel skal til spænding. Så den ligesom går ind og virker, mens min hud den sveder, min porer den åbner sig. Den giver virkelig meget god fugt, og jeg er rigtig glad for den. Jeg føler også, at den ligesom giver min hud et ordentligt fundament, og giver den det, den har brug for. Men det er altså de her produkter, som jeg bruger, som jeg er så glad for. Alle jeg kender, der har prøvet dem, er blevet helt forelsket, og siger, at de aldrig nogensinde har haft så fin en hud før, og derfor så har jeg også lyst til at fortælle jer om det. Jeg synes, alle har fortjent at have en pæn hud. Det var faktisk bare det, jeg ville lige hurtigt fortælle jer lidt om. Ellers så skulle jeg hilse fra Karina og sige, at I skal holde øje med bloggen herinde. Der kommer til at være en konkurrence på You Made You. Det kan jo være, at det har reference til noget af det, jeg har talt om nu. You never know. Men ellers så må jeg bare have en rigtig dejlig dag alle sammen. Hej!